fint nok. Ikke der. Super godt, og vi gik 0 point. Præcis sådan der. Hvis I ikke får det, det kan vi lige glade med. Det er ikke store point. Sådan der, så hiver du ned. Ikke fat i den der følge, Gustav. For ham væk, han må ikke få den guard der. Rejs dig op. Pas på ham, Gustav. Hiver dem ind til dig, altså lav en mavebånd, hiver dem ind til dig. Tag deres ben der. Altså, det er ikke lov til at kontrollere dine ben. Ud med benet, ud med benet. Han er ikke så stor, så han flyver lidt. Og det går det ned, der er ikke lyst til at shoote. Først. Ja, bare lad ham gøre det der. Bare lad ham gøre det der, Gustav. Tryk på ham. Ikke lad ham få dig. Så. Ikke få de point op på knæene. 3 point. 3 point, Gustav. Det er fint. Tryk, Gustav. Tryk. Hiver mit i herfra. Spark den højt forover. Godt. Bliv ved med at trykke ham ned, Gus. Skal det ikke længere. Bare vent. Så. Skub bare svømme nummer 1. Skub ind på os op. Skub det på ham. Bliv ved med det. Igen. Få det knæ ind. Højre skulder. Sådan der. Gustav, du. Bliv med at arbejde. Gustav, han er træt nu. Op på den side. Så Gustav, han sætter tempoet ned, så skal du sætte tempoet op. Pas på, at ikke tager ryggen, når du gør det. Kom nu, Gustav. Godt med tryk på ham. Nå, det laver han jo bedre. Det er helt tiden, at prøve at fange os halvkart der, så skyder det. Ja, præcis. Skyder den høje over der. Der. Hiv den ind i halvkart. Sådan der. Sådan. Præcis. Sådan, Gus. Benet ud på nordsyd. Sådan. Så er vi i gang. Du får en underhook med den højre. På den underhook ud. Bruger du den underhook? Jeg skal den ind. Yes. På underhook igen. Ud med benet. Så. I får lov til at kontrollere det væk. Ret på væk. I får lov til at kontrollere. Via en sten. Op på siden. Sådan der. Ja. Hold. 4 point. 4 point. Og nu strammer du den der. Det er big point for alt det der. 10 point, Gustav. 10 point. Hvorfor tilbage til retten, så arbejder submission nu. Ja, Gustav. Tryk skulderen ned. Tryk skulderen ned, Gus. Sådan. Det ser rigtig godt ud. Sådan. Tryk skulderen ned, Gus. Op på den højre side. Op på den højre hofte. Det bruger den venstre underhook til. Han må ikke lade det ud af. Og det er ude derfra. Ja, det er med det. 2,5 minut igen, Gustav. 2,5 minut. Hørte du det, Axel? Der er 2,5 minutter, og du er bagud med 10 point, så du er nødt til at sætte på submission her. Ud af den gang. Du står væk. Og ikke styr din ben. Få i ham. Vi flygt fra ham. Ud af en nej. Forbi ben, Gustav. Sådan. Sådan der, Gustav. Sådan der. Hold den der. 3 point. 3 point. Underhook med det venstre arm. Godt bevægelse, du får en til hovedet. Kom nu. Gustav, du fører med 30 point. Ja, Gustav, bare det der tryk der nede på os. Han er rigtig træt, Gusse. Godt det der. Så får vi din gang. Ud af gang. Og så til ben, så falder noget. Bare få en hud i udlandet. Det kan ikke få lov til at sidde ret fra dig, så bare hoppe ind. Cirka 1,5 minut igen, Gustav. Cirka 1,5 minut. Langt foran. Du holder den bare, Gustav. Du holder den bare, mand. Langt foran, Gustav. Bare fyr den af. Du tæller 10, 0 eller 15, og det er lige meget. Vi går bare efter den. Yes. Bare lad ham lave de der, Gus. Sådan der, Gustav. Sådan der. Og få dine ben fri af hans hænder. Et stød. Kom så. Ja. 3 point mere. Øj, det er rigtig godt, det der, Gus. 16-0, Gustav. Det er advanced, det der. Det er ikke ekspert. 1 minut igen. Ikke lad ham trykke dig ned i halfguard. Brug den arm. Hvad siger du? Hvor masser af tid, Gustav. Det er ham, der er desperat. Træk din venstre skulder ned i hans hoved. Ja, præcis. Hele vejen ind. Rigtig godt.
venstre arm. Hold lov med venstre arm. Nej, 15 sekunder igen. 15 sekunder igen. Gåse. Ser du fint? Kom så bare op, Gustav. Bare op til. Det er bare det sidste. Det er det sidste for fanden. Pas nu på. Så. Han får den ikke, Gustav. Det er dig, der får den. Kom så. Træk. Træk. Kom så. Ja! Han er helt smadret. Godt det der, Gustav. Yes. Godt arbejde, Gustav. Sejt det der. Sådan. Lige måde. Tak for alle råd. Tak.